så er det dag 2. Yes. Og i dag er det Camillas dag. Vi er i Outlet. Det er noget af det, USA er allermest kendt for. Ja. Og nu er vi i Los Angeles. Ja. Vi skal op fra et outlet i Las Vegas. Men nu er det LA. Ja, så nu er du ud og finde gode tilbud. Ja. Og fede ting. Så følg med på vores tur. Ja. Vi skal også have noget at spise senere. Og jeg har noget fundet. At drikke. Jeg er virkelig tørstig. Du er tørstig. Ja. Starbucks. Yes. Plejer altid hjælp. Det der er med de amerikanske outlet-byer, som det faktisk er, det er kæmpe, kæmpe stort. Det er større end vores shoppingcenter derhjemme. Så ligger alle de her mærkevarebutikker rundt omkring. Og så er det bare mega fede priser. Alt er discounted på en eller anden måde, nedsat. Alt, der er amerikansk, er billigt. Ja, det kan man sige, ja. Fordi at Calvin Klein, det var amerikansk, og Tommy Hilfiger. Så det er nogle helt andre priser, end hvad vi er vant til derhjemme. Det er ligesom at gå hen som afsnit om. Ja, ligesom. Ja, udover at det er blevet en smule dyrere i USA. Ja, ja, det må man nok sige. Så det der med, at folk nogle gange klager over, at det amerikanske slik er dyrt hjemme i Danmark. Hold op. Det er faktisk, det giver faktisk mening, fordi når vi har købt nogle ting, det laver vi også nogle videoer med og sådan noget. Og det er ikke fordi, det er billigt, billigt. Når man tænker på, at det er blevet transporteret over til Danmark. Så nu vil vi gå en tur. Frokosttid, fordi frokosttid. Vi har været i rigtig mange butikker, og nu inden det bliver alt for meget dragehumør, og vi er sultne, så skal vi lige tankes lidt op. Så har Camilla brugt alt indtil videre. Alle butikker er inde, der har Camilla brugt alle tingene nu. Så efter 1000 prøvninger, og har købt 2 ting, så skal vi nok spise. Ruby's Diners. Yes. Så er der godt mad. Yes. Og Camilla? Onion rings og en sandwich. Mm. Sweet potato fries og en burger. Det er jo amerikansk style. Yes. Right? Prøv at se de onion rings der. Det kan du også ikke lave den nu. Shit, den er så tung. Det er helt sindssygt.
lidt fjollet, men her i Aarhus, der er så en kæmpe hint til Aarhus. Så vi er nødt til lige at se, om der er noget, vi ikke kender derhjemme fra. Så er det shoppen. Det er færdig. Yes. Og hvad skal vi nu? Farmers Market. Farmers Market. Nu skal vi have noget at spise. Alt muligt. Jeg tror, jeg vil have noget mexicansk. Camilla vil have kage. Men det er det, vi har bare været her for... Camilla vil altid have kage. Ja. For 5 år siden var vi her. Det er altså noget af en oplevelse, og der er allerede musik og glade dag. Yes. Så nu viser vi jer lidt. Farmers Market i Los Angeles. Det er kagen, der vandt. Yes. Vi er altid vinderne, der bestemmer. Yes. Så i dag, der blev det donuts til aftensmad. Vi må gå fitness her efter ferien. Nå, men det er ikke sådan nogle særlig fancy donuts, vi har fundet. Men det er meget amerikansk og meget autentiske ting. Så en sugar glazed, ej, bare glazed. Og så en med chokolade på toppen, og så sådan en lang sjov en med Boston Cream. Så det er, hvad vi laver. Sådan en fredag aften. Og det er meget mærkeligt. Alting lukker kl. 8:30 her. Ja, og det er mad. Og det er mad. Så. Ved siden af Farmers Market var der så også en... Et strøg. Gågade-agtig noget. Ja, hvor der engang er kørt en skorfer, kan man se noget i jorden. Så der skal vi nok hen i morgen. Ja, der er live musik og alt muligt. Miller helt op at køre. Hun er helt væk. Det er så hyggeligt. Indtryk hele tiden. Ja. Men ej, prøv lige at se. Der er noget springvand dernede. Ja, det er lidt. Ej, hvor er det hyggeligt. Ja, mega hyggeligt. Det sætter bare blom. Og derne er ret stor gang. Ej, prøv lige at se. Vi venter lige i kameraet. Du må vise lidt, Camilla. Der er Michael Kors, der er vi lige derinde også. Det er simpelthen, der er bare fyldt med små hyggelige... Ja, det er faktisk sammen. Jeg er helt... Cheesecake Factory. Åh... Siger kagedyret. Det var der, vi var. Det var der, hvor det var på første sal. Det er det, jeg siger. Og for 5 år siden, da vi var her i LA, eller 5,5 år siden, der så vi en familie med en far og en mor og et barn. De købte en cheesecake hver, og det blev 400 kroner. Og vi var sådan helt i chok. Og så skulle vi selvfølgelig også have en hver. Vi kunne ikke engang spise den helt. De er så kæmpe store. Nå, jamen Camilla, skal vi herover i morgen? Ja. Ja. Jeg skal lige se. Jeg kan ikke optage, for jeg skal suge ind. Nu kommer der springvand. Ja, så må du vise springvandet. Ja, det er jo faktisk meget Camillas drøm. Det er, at vi skal have en hat med hjem hver, så vi har til, når vi er ude at se hest. Er det rigtigt, Camilla? Men så skal du stoppe med at filme. Ja. Og så er der en kæmpe stor Nike store. Kan I se det derude? Nike logo. Og er det en biograf, der er den eller noget? Det er en biograf. Og der er Top Gun. Skal vi gå lige ind og købe billetter til Top Gun i morgen? Ja.
Og jeg ved nemlig, på Cheesecake Factory kan der også være aftensmad. Altså rigtig mad. Vi er lige i kø her i Bulgarien. Der var lige sådan en lille ting, jeg ville fortælle om USA, hvilket faktisk er ret sjovt. Men alt næsten herinde, det er personligt. Så vi kan ikke gå ind i en automat og stille billetter. Vi skal op til en rigtig menneske og snakke med det rigtige menneske. Og de spørger, har du haft en god dag i dag? Så siger man, ja, det har vi. Hvad med dig? Fint, tak fordi du spurgte. Og det spørger de altid om. Så nu skal vi hen og så snakke. Kan vi høre, om der er nogle billetter? Ja, og snakke med en menneske og ikke en robot. Det er faktisk ret fedt. Det kunne vi godt lære i Danmark. Alt bliver på en skærm, og du kan selv køre din vare ud i butikken i Netto og alt muligt andet. Det er der også ikke noget af her. Ja. Det er høflig betjening. Ja, gammeldags. Vi skal lige vise jer noget. Jeg tror, det er den største æblebutik. Ja, det er sindssygt. Det er en Apple Store ud over alle Apple Stores. Altså noget af en butik, det her. Kæmpe, kæmpe, kæmpe butik. Med det sjoveste loft. Det var så den her dag. Det sluttede vildt af på det her Farmers Market. Vi troede bare, det var sådan en lille madsted, og så var der bare kæmpe univers. Og i morgen, der vil vi bestille Top Gun. Biobilletter. Yes. Så det bliver også rigtig hyggeligt. Yes. Så, og alt det, vi har købt i dag, kommer nok til at købe noget mere. Så vi tænker, vi laver en video, når vi kommer hjem med alt det, vi har købt. Så den kommer altså ikke i den her video. Den kommer i næste video.